Podcasting er en forholdsvis ny ting i Danmark. Det er det også i resten af verden, men der findes ikke så vældig mange podcasts endnu på dansk, men der findes selvfølgelig et hav på engelsk. Så det er ikke ret meget anderledes end en radioudsendelse, men der er trods alt nogle væsentlige forskelle. Så, altså sådan, det klassiske er jo egentlig sådan en radio, ikke? Og så er der sådan en fabrik herover, som producerer masser af indhold. Det kan så være Danmarks Radio, Radio 24/7 eller hvad det er. Det er sådan en. Det producerer åbenbart en masse røg der. Sådan. Så er der lige en antenne på taget her. Og der kommer så et radiosignal ud, ikke? Og for at man så kan få sin udsendelse ind der, så skal man jo så igennem en redaktør og sendesignaler, FM-bånd og en radio, og man skal sidde klar ved radioen her, når det bliver sendt, og så skal man lytte godt efter. Se, når jeg laver en podcast, så skal jeg egentlig ikke bruge så meget andet mere end mit headset, og så kan jeg sidde og tale det. Det er så det er mig, der sidder inde i. Nå, ja, okay. Det er så mig, der sidder inde i headsettet her, ikke? Og når jeg så har optaget en episode på min computer og redigerer det lidt, så lægger jeg det så ud på internettet. Jeg lægger det sådan forskellige steder, og det ender både i noget, der hedder SoundCloud. Det er en service, man kan abonnere på. Det ender også på hjemmesiden. Og så ender det i iTunes. Og iTunes er nok ligesom den, de fleste kender. Så når man så er over i iTunes, det kan du så være på din computer, eller på din tablet, eller på din telefon, så er der et program til at podcaste med. Det hedder altid lidt forskelligt, men gerne et eller andet med podcast. Der er så et søgefelt, så kan du så skrive et eller andet, der interesserer dig, som du gerne vil lytte til, og så kommer der så nogle programmer op her, forskellige sådan programmer med et varierende antal af episoder indeni. Og når jeg så har optaget en ny episode og lægger den på serveren, lægger den op på nettet, så siger det lige pling, og så ryger det så op på iTunes server, og så pling, så kommer der en ny episode hernede. Så en af fordelene er, at der skal ikke være en redaktør til for sådan, at jeg kan komme ud med podcast episoder. Det kan selvfølgelig også være en ulempe i nogle tilfælde, men også, der er også den fordel, at du selv kan gå ind og hente det afsnit, du gerne vil høre, når du vil høre det, og høre det flere gange. Jeg vil lige vise, hvordan det ser ud her. Så det her, det er nogle af de podcast, skal vi se, at det ikke lige giver genskin. Så. Sådan, det her, det er nogle af de podcast, som jeg lytter til her, noget, der hedder Beat It Ads. Men det her, det er alle sammen forskellige podcasts med et hav af episoder i hver. Og der er så også den her med Succes Veterinær Praksis, hvis den gamle udstyr så gerne vil. Og der ligger så episoderne her nedad den vej der. Og en anden fordel er, at man så kan abonnere på dem, sådan at når der kommer en ny episode, så siger det lige pling, og så får jeg så at vide, hov, nu er der noget nyt, jeg kan lytte til. Og jeg kan selv bestemme, om jeg vil sende dem ud en gang om ugen, eller hver dag, eller hvad jeg vil gøre. Altså lige nu er det lidt oftere, men ellers er det sådan planlagt til at være en gang om ugen. Så sådan er en podcast. Hvis ikke du er med i podcasten over på iTunes, så kan du faktisk finde Succes Veterinær Praksis derovre. Og hvis ikke, så kan du også lade være. Det er helt fint. Indtil vi taler ved igen. Hej hej.